I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spare rigtige penge, når du handler på Temu. Hvis du shopper fra Danmark, så er denne video lige noget for dig. Du kan allerede nu se trin for trin, hvad du skal gøre for at få rabatten. Senere i videoen gennemgår jeg hurtigt alle trinene igen. Det vigtigste at forstå er, at Temu er et stort online varehus, hvor du kan finde tusindvis af produkter. Fra tøj, gadgets og boligtilbehør til elektronik, legetøj og gaver. Men det bedste er, at du kan shoppe billigere ved at bruge en rabatkode. Rabatkoden, du ser på skærmen lige nu, gælder for alle kunder fra Danmark og giver dig ekstra rabat på din første ordre. Og nu viser jeg dig trin for trin, hvordan du bruger den. Vælg de produkter, du gerne vil købe i Temu-appen eller på hjemmesiden. Gå til din kurv og tjek, at alt er korrekt. Klik på Afgiv ordre for at gå videre til betalingen. I feltet til rabatkoder indtaster du koden, du ser på skærmen, eller den, du finder i beskrivelsen under videoen. Klik for at aktivere rabatten, og så er det klaret. Dine køb bliver straks billigere. Det er virkelig nemt, og du vil med det samme kunne se besparelsen. Husk at bruge rabatkoden, da den kun gælder i en begrænset periode. Jeg ønsker dig god og fordelagtig shopping med Temu. I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spare rigtige penge, når du handler på Temu. Hvis du shopper fra Danmark, så er denne video lige noget for dig. Du kan allerede nu se trin for trin.